Hej og velkommen til Kanotcentralen i Stokkamølen. Her kan du padle kano med venner, familie eller kolleger i smuk skånsk natur. I denne guide skal vi tage til et kig på dagsturen, hvor du padler, så du kommer tilbage til starten i Stokkamølen igen. Dette er alternativet, når du ikke ønsker at tage en af vores sædvanlige ture, der kun fører dig nedstrøms. I disse tilfælde skal du kunne komme tilbage til starten igen. Du starter hos os i Stokkamølen og padler ned til punkt nummer 2, som er løftet i Billingemølle. Det tager cirka 1 til 1,5 time at padle hertil i et roligt tempo. Her kan I gå i land og måske tage en fika eller spise frokost, som I har medbragt. Du ved, at du er fremme ved løftet, når du ser et stort beton- og stenfundament over åen fra den gamle mølle. Du tager kanonen op på venstre side, hvor der er et lille skilt. Her er der en toilet og en bålplads. Der er dog ikke placeret brænde her, så hvis du vil bruge bålpladsen, skal du medbringe noget grillkul. Når du er tilfreds i Billingemølle, hopper du i igen, hvor du gik i land og padler opstrøms. Tilbage til punkt nummer 1 på kortet er der ingen strømvirvler, hvilket gør, at det er ret nemt at padle opstrøms hertil. Men lige under bilbroen og på et par andre steder på det sidste stykke tilbage til Stokkamølen er der nogle mindre strømvirvler. Disse kan være lidt svære for nogle at padle opstrøms. Så plan A kan være at tage hele vejen tilbage til starten i Stokkamølen. Og plan B er at efterlade kanonen på den lille parkeringsplads ved bilbroen ved punkt nummer 1. For derefter at tage en 20 minutters gåtur tilbage til starten for at hente bilen der. I så fald vender I kanonen på hovedet og lægger padler, redningsveste og kort under kanonen. Vi henter så alt udstyr igen efter 17:00. Der er toilet på følgende steder langs denne rute. Ved starten i Stokkamølen, punkt nummer 1 og nummer 2. Når I ankommer til starten i Stokkamølen, kører I rundt bag bygningerne. Her vil jeres kanoer ligge med et skilt med navnet på den, der har foretaget reservationen. Efter at I har læsset af det udstyr, I skal have med jer, kører I op til fabriksområdet for at parkere bilen, og derefter tjekker I ind hos os og får redningsveste og padler. Hvis der er noget, I er i tvivl om, kan I bare sende en e-mail, sms'e eller ringe til os. Hav en rigtig god tur på åen.